Nej, hvad sker der? Hvad laver I? Hvad laver I? Er I sindssygt? Hvad sker der, mand? Fuck, det er crazy, det der. Jeg har altså været ude for... Vi lærte med Hillerød Husår. Jeg slog mig. Jeg sad på halsen, den der. Det var godt, det ikke. Det æder med bytter, det der. Jeg er i gang, jeg har filmet det hele. Bare rolig nu. Rolig nu. Au, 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 au. Fjolle, bare! Fjolle, træk dig, Fjolle! Fjolle, du skal bare arbejde i morgen! Fjolle, hvad er det, og træk dig? Nej, det har jeg gjort. Bare stik af. Nej. Møller trak sig ikke, det vil jeg så sige. Hold han på hænderne! Fjolle, hvis du ikke kommer på arbejde i morgen, så trækker jeg dig en månedsløn. Den prøvede før. Hvad sker? Møller! Træk nu ordentligt. Ja. Helt ned for helvede, kom nu. Hvad sker? Bøs!